til den her video. Hvis du har set mine sidste to videoer, tror jeg næsten, at det må være blevet til. Jeg har ikke redigeret Hamburg-videoerne endnu, men jeg håber, at der er nok til to videoer der. Men jeg spurgte jer på min Instagram, om I havde lyst til at se en lille haul fra, hvad jeg har købt i Hamburg. Og det sagde I ja til. Så hvorfor føler jeg, at jeg er rød i panden? Det ved jeg ikke hvor. Jeg har ikke noget makeup på, udover min... hvad hedder det? Lash extensions. Det må bare være det. Vi er næsten lige kommet hjem. Klokken er 9:30, og vi har hentet Ellie, og vi har spist noget mad, og jeg har lige lavet lidt lektier og sådan noget. Og så tænkte jeg, at inden jeg går i gang med at bruge for mange af tingene, så vil jeg lige filme en haul til jer. Så hvor skal vi starte? Vi kan starte med New Yorker. Jeg var i New Yorker og i Primark. Og så en eller anden butik, som havde alt muligt lækkert af sådan alt i verden, hvad man kan finde. Hvor jeg købte lidt julepynt og sådan noget. Og så har jeg også været i TK Maxx og købt alt for mange duftlys til efterår og jul. Så lad os bare komme i gang. Hvis vi starter med New Yorker, så har jeg egentlig det første købt den her helt almindelige sorte hættetrøje. Det er bare sådan en helt almindelig sort kedelig hættetrøje, men jeg manglede en. Så den røg lige med. Og hvis I kan høre noget, der piver, så er det fordi, vi har købt sådan en kæmpe bamse til Ellie, som hun leger med. Også fra New Yorker købt en skjorte. Den synes jeg bare var rigtig fin. Den er ikke noget specielt. Den er bare hvid med sorte tern og sorte knapper. Og den er bare sådan noget mega lækkert blødt stof. Og den synes jeg bare var rigtig god og nem at bare lige smæk på, og så ser man bare ud, som om man har styr på livet, selvom man ikke har. Og det sidste fra New Yorker var denne her sweater. I sådan en rigtig fin efterårsfarve. Den er mere... Ej, den tager sgu egentlig meget true to color ud. Dejlig varm, og ja, jeg har en ting for jakker og sweaters. Så den skulle lige med. Vi tager den der random butik, hvor de havde julepynt og sådan. Den hed det her. Jeg ved ikke, hvad det er. Men den lå inde i et center, vi var i. Vi købte nogle julegaver til Ellie. Det må hun ikke høre. Vi købte den her. Sådan en lille rensdyrbamse, som siger nogle lyde. Så købte vi også det her. Kødfin til hende. Jeg synes, det var lidt sødt. Så fandt jeg de her små lys, som ligner sådan nogle små kogler. Det synes jeg bare var mega sødt. Og så er der sådan noget glimmer på dem. Og det er bare næsten lidt synd at brænde dem, men jeg synes bare, at de var pæne. Så det går, at de ikke bliver brændt. Så køber jeg denne her. Det kommer jeg til at sige mange gange. En lille blanding af kogler og sådan nogle, jeg ved ikke engang, hvad det er. Sådan nogle bær eller et eller andet. I don't really know. Og det har jeg tænkt mig at putte i et eller andet fad, eller sådan noget, til jul. Så fandt vi det her, som også er et lys, som matcher de andre små kogler. Og fordi at vi har, det ved jeg ikke, og hvis jeg ser et billede på min Instagram, jeg kan faktisk lige finde det til jer, fordi jeg skal forklare lidt med det. Det her. Så i den der vase, der vil jeg sætte til jul, vil jeg sætte noget, der er lidt mere julet selvfølgelig. Og der fandt jeg dem her, og der glimmer ud over det hele på grund af dem. Men der er to af de grønne grene, og så er der en af de her guld, og en af dem der med bær på. Og jeg tænkte bare, kommer jeg vand den? Wow. Jeg tænkte bare, at det ville se ret fint ud at have nede i den til jul, i stedet for at have de der efterårsblade. Og det var faktisk det. Ellie, hun sidder lige ude foran døren, hvis I kan høre hende. Så kunne vi tage noget Primark, måske. Ja, vi tager Primark. Først og fremmest, der har jeg købt de her sutsko. Jeg elsker. Jeg prøver lige igen. Jeg elsker sutsko, og jeg vil gerne have sådan nogle fluffy, lækre nogle. De er bare helt hvide. Og så er det sådan noget mega lækkert, blødt plysstof. Så fandt jeg den her bluse, kalder man det vel, som jeg er rigtig glad for. Faktisk, jeg har ikke haft den på endnu selvfølgelig, men den synes jeg bare er rigtig fin. Og den er i sådan noget rigtig flot blomstret print, og har nogle flæser på, og sådan noget stræk foran.
hvilket er meget godt, fordi jeg har lidt tendens til ikke at kunne være i sådan nogle her med mine boobs. Så det er nok meget godt. Denne her er jeg rigtig excited over faktisk. Den er ikke lige lukket, men jeg håber, I kan få ideen for den alligevel. Det er bare sådan en oversized skovmands skjorte. Og jeg tænkte, at den ville være rigtig fed med en eller anden t-shirt. Og så have den åben selvfølgelig. Og så med den her. Som er sådan nogle fake leather leggings, jeg ved ikke, hvad det hedder. De er en lille smule store til mig, og jeg har prøvet dem først, da vi kom tilbage på hotellet. Men jeg tror, det er okay, fordi jeg vil hellere have, at de er lidt større, end at det sidder så stramt, at de revner, når jeg sætter mig ned. Så dem tænkte jeg ville være rigtig fede til den her skjorte med en t-shirt indenunder. Så har jeg også... Det er utroligt, så man kan blive ved med at sige det. Den her tænkte jeg også ville være rigtig fed til de der leggings, faktisk. Det er bare sådan en dejlig sweater. Med en turtleneck, som er forholdsvis lang. Den går lige ned over numsen. Synes jeg er ret fedt og meget sådan hyggeligt. Og den er også bare i sådan noget lækkert strik. Den er lidt tykkere end den der... hvad farve var den egentlig? Den der fra New York. Jeg ved, jeg kan ikke beskrive farven. Sådan en burgundy, brun, orangeagtig, sådan brændt burgundy måske. Jeg kan aldrig få for mange sweaters. Jeg elsker sweaters. Sweaters. Det er bare så nemt her, den her tid på året, bare lige at smække sådan en på et par bukser, og så ser man bare brandhammerne godt ud. Så har jeg fundet noget lækkert, og den er jeg meget excited over. Og det er en jakke. Jeg trængte virkelig til en ny jakke. Den vinterjakke, jeg har gået i de sidste 3 år, købte jeg i Zara i London, og har været sindssygt glad for den. Men det der lining ting, der er inde i, det der stof, som er inde i jakken, er revnet. Flere steder, inklusive i ærmet, så nogle gange, når jeg tager armen igennem, så er der sådan lukket for enden, fordi jeg har fået det ned forkert. Jeg skulle have en ny jakke, og så fandt jeg den her. Jeg fandt den faktisk først i en armigrøn, og så jeg den i det her, og så var det bare den, jeg skulle have. Så. Og den er sådan cremefarvet, og så er den ret lang. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan få en fornemmelse for den, men den er i hvert fald bare så flot, og jeg er bare mega glad for den. Og den er så blød. Så fandt jeg den her, fordi at jeg faktisk købte en ny taske til skole, inden jeg startede. Men den har sådan noget bånd rundt om i toppen, og det kan ikke strækkes, så jeg kan ikke altid få mine ting ned i. Og det synes jeg bare en lille smule irriterende. Så jeg fandt en ny taske, og den ser sådan her ud. Hvad laver den? Sådan her. Jeg synes også, at den var rigtig fed i sort. Men fordi at jeg ofte går i sort tøj, så tænkte jeg, at det måske var lidt smart at have noget, der var en anden farve. Men jeg har faktisk, jeg tror, at denne her er den eneste sorte ting, jeg har købt på den her tur. Fordi efter vi har fået Ellie som fælder, jeg ved ikke, om man kan se nogle af hendes hår på den, men som fælder lyse hår, så tænker man lige en ekstra gang, inden man køber et sort tøj, fordi det er bare ikke det værd. Tror jeg, det her er de sidste 2 ting fra Primark. Det var bare lige nogle vatmodeller. Jeg bruger altid de store. Og til sidst, der fandt jeg på Primark det her hyggesæt. Det her, som er sådan en mint. Grønt er det vel ikke engang. Sådan en pastelgrøn. Pastelfarve. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare den. Men den er i hvert fald bare mega fin. Og bukserne til. Det er ikke rigtig noget specielt. Med sådan nogle koft. Bunden. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er bare sådan et fint hyggesæt, og det kommer I helt sikkert til at se mig i. Og nu blinker mit batteri, og det er rigtig nederen. Jeg håber, jeg lige kan få det sidste med. Jeg gør det lige hurtigt. Jeg fandt også den her kop i en eller anden... hvad var det i? Jeg tror måske, det var i Rossmann, hedder den det? Sådan noget. Hvor der står Sparkle Every Day, og jeg synes bare, den var mega cute. Fordi den er sådan lidt... Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, den var sød. Så den skulle også med. Nu når vi til, hvad jeg synes er den mest exciting del, og det er alle mine duftlys fra TK Maxx. Jeg har købt denne her, som er limoncello smag. Det er det ikke. Jeg skal ikke spise det. Som dufter af limoncello, og den dufter bare rigtig godt. Så fandt jeg denne her, som dufter af white cranberry. Det dufter mega godt. Og de har alle sammen sådan nogle søde print på toppen. Det synes jeg er rigtig fint. Den dufter sindssygt godt, den her. Den glæder mig til at tænde.
denne her, som er Winter White. Jeg bliver nødt til at dufte. Så fandt jeg denne her, som hedder Apple Cider. Og det er alle sammen fra det der mærke, der hedder Sand & Fog, fordi det er mega godt. Og det sidste lys er den her, der hedder Autumn Harvest. Som var sådan lidt mere tilegnet til efterår. Og det sidste fra TK Maxx er en kop. Og det er den her. Så nu har jeg købt to kopper. Og I kender måske mig med mine kopper, ikke? Jeg elsker at købe kopper. Det var alt. Vi nåede det. Kameraet blinker stadig med batteriet. Men jeg håber, at du synes, det var hyggeligt at se med i den her video. Og hvis du ikke har set mine vlogs fra Hamburg, så linker jeg dem lige ned i beskrivelsen. Så du kan se med. Og så husk at subscribe til min kanal. Jeg håber, at jeg kan være kreativ med nogle idéer. Og ellers må jeg meget gerne skrive dem ned i kommentarerne, hvad I ønsker at se. Så ja, ha' det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej hej!